action. Og goddag og velkommen. Så er vi simpelthen tilbage på mit gamle Canon. Jeg kan simpelthen ikke finde mit micro SD-kort. Det er det her micro. Jeg har lige lavet en video, der hedder God lørdag snakker om online-lån. Og jeg har simpelthen siddet i mine egne tanker. Og jeg er simpelthen kommet til at lægge det væk, hvor jeg lagt det. Jeg kan ikke finde det. Det ligger ikke her i. Putter det normalt her i her. Det der micro SD-kort putter jeg så tilbage. Jeg tror, jeg har taget det ud, men hvor jeg har lagt det, det ved jeg simpelthen ikke. Jeg har kigget min skraldespand igennem. Jeg har tømt hele den der klamme skraldespand for snotklud. Den er helt fyldt med snotklud, fordi jeg har sådan lidt småforkølet. Yes. Jeg kan simpelthen ikke finde det der micro SD-kort, og jeg har ikke penge til at købe nyt. Jeg har kigget igennem. Jeg ved ikke, hvor jeg har lagt det. Det er simpelthen fordi, jeg har simpelthen siddet med mine egne tanker og har lagt det der micro SD-kort et eller andet sted. Yes, jeg vil bare så sige god lørdag, og jeg har kørt 3,5 timer det der Euro Truck Simulator med det der Russian Open Spaces Map. Og jeg havde lige lavet en video, hvor der er fordelt 46 til 56, men jeg vil lige ved at uploade de sidste dele. 34 til 45, så jeg tænkte mig lige at uploade sådan en video her. Det gør jeg så også, men det bliver så bare med min gamle Canon her. Så det bliver sådan noget normalt morfotele rystet noget. Så. Yes, jeg skal nok få købt et nyt micro SD-kort. Det koster ikke så meget, men jeg har altså ingen penge, og så skal jeg til at hæve mit kviklån. Jeg har underhud, det gør jeg så ikke lige nu, så det kan så være resten af måneden, når jeg kommer til og skal optage med mit gamle Canon her. Som i gamle dage, det er jo ikke noget, jeg har jo ekstra. Det er, så, ja, det er micro SD-kort, der er væk, det er ikke SD-kort. Yes, jeg har ikke noget ekstra mikro. Det har jeg så måske. Nej, det er tomt. Nej, det er det ikke. Men det er også det her, der ikke sagde godt. Jeg har et ekstra mikro. Det har jeg. Men det er også det her, jeg fik nogle fejl på. Nej, det var så Kingston. Det er Kingston 64 GB. Yes, det har jeg så, men det er ikke det, jeg har optaget på. Jeg har købt et andet ultra fast. Et ultra, jeg har så det her. Yes, det må jeg lige prøve, om jeg kan få til at virke på det her. Men jeg havde vist nogle problemer med det. Jeg har altså Kingston på 64. Det passer så ikke, hvad jeg siger. Så. Yes, men det vil jeg ikke lige teste nu. Det her, det er bare en adapter. Nej, det her var vist ikke godt nok. Det var bare sådan billigt et. Kingston, det var ikke godt nok til 4K-video. Men jeg skal ikke lave 4K-video. På det første, jeg har prøvet at uploade noget 4K-videoer og YouTube. Genkender ikke formatet, så det kommer ikke ud i 4K. Så er der ingen grund til at spille. Bliver min video kun 5 minutter lange. Yes, jeg bare ønsker jer en god lørdag. Og nej, det der SD-kort, der er væk. Jeg har også prøvet at kigge her, men har ikke nogen idé, hvor det ligger henne. Yes, det koster vist ca. 300 kroner, et hurtigt micro SD-kort. Det kan være, at det her er fint nok. Det vil jeg lige prøve. Det kan jeg lave en video bagefter. Yes, men kan i hvert fald være lige uploadet den her. Kan I have en god lørdag. Og der kommer så, jeg kører i aften, kører jeg American Truck Simulator på den der. John Wood, min profil er Wood Transport, jeg har uploadet 418 af. Så, yes, alt det med min online-lån, det vil jeg så give dig ikke at snakke over. Jeg har et kviklån nu på snart 3.000, og får 3.000 tilbage i varme. Det er altså kun 12. oktober, jeg kan ikke blive ved med at hæve. Det var det, jeg bliver bare nødt til at indse, jamen jeg har ingen penge, og jeg må bare gå rundt uden penge. Det er kun den 12. der er 17 dage til, der kommer penge. 1. november, så. Yes, på torsdag er der 14 dage.
Yes. Jeg skal til at uploade en masse. Skal I have en god lørdag? Og jeg kan lige teste lave en video. Og det her, teste det her kort her. Yes, god lørdag. Nu har der i hvert fald lavet den her. Kort.